Drunk, hvordan er det at være tilbage på træningsbanen? Det er dejligt at være samlet med gutterne igen, men også virkelig hårdt. Vi har en lang sæson foran os, så det er vigtigt, at vi står skarpest muligt til den. Så vi har masser af gode og hårde træninger, så det er alt skønt at være tilbage. It feels good to be back. Nice to see the guys. Good vibes, hard work, and yeah, it's nice. Og det er fandme hårdt. Ikke fordi vi løber meget, men fordi nu skal vi til at høre på Mads Kingenborg igen. Ham har du ikke savnet? Nej, det kan man ikke sige, og det er ikke, fordi jeg er blevet kønner med den frisyr i hvert fald. And a lot of running. Yeah, a lot of running. I have to talk to Torben about this, but in the end it's going to be good for us. So. Ja, Torben har sin løb efter træning, men det er skønt, vi ligger på for hver uge og for hver dag, så det er bare dejligt bare at komme ud og røre sig lidt og få gang i pulsen igen. Det skal være preseason for at komme i form, men det er jo sådan, det er, og det er sgu fint nok. Jeg har lige talt med Jonas Mortensen. Han havde ikke mange kønne ord at sige om de nye frisyrer. Har du et eller andet forsvar til det? Jeg tror bare, han er misundelig. Det må udelukkende være det, han tænker, fordi hvad jeg kan se er, at mig og Patty, vi står knivskarpt med de nye frisyrer der, så jeg tror bare, vi skal have ham i gang, fordi han er tydeligvis misundelig over ikke at have samme frisyrer.